Godt, vi nåede til en togstation, og vi ikke anede, hvor fanden vi så skulle hen herfra. Så vi spurgte en lokal, og der er rigtig mange øjer på, så vi fandt ud af, at vi skal hen til spor nummer 17. Så blev vi faktisk sat af lige ved stadion, så det kunne ikke være meget bedre. Vi skal nok lige få en intro til videoen lige om lidt. Jeg vil bare lige fortælle, at vi er nogle fucking turister. Så det er nu blevet tid til, at jeg vil introducere videoen her. Vi skal nemlig ind og se New York Jets mod Denver Broncos, tror jeg. Totalt turister, vi aner ikke helt, hvor vi er. Men vi har været på den her station en gang før, fordi vi troede, vi var smarte i onsdags, da vi skulle tilbage til Airbnb, og skulle ligesom finde en hurtig vej hen til Times Square. Man lærer sin fejl, og så you learn as you go, eller hvad man siger, ikke? Vi skal ind og se New York Jets i dag. Det bliver en fornøjelse. Klokken den er 9:15 lige om lidt, og tog her det går. Og det skulle angiveligt stoppe lige ud for en stadion, og så starter kampen altså klokken 1. Jeg får at vide, at det skulle være sådan helt event, hvor man sådan, når man tager til sådan en kamp her, så er der food trucks, der skulle være alt muligt fedt. Så I får the full experience, og skal ind og have trøje, det skal være nice. Du glæder dig helt meget til din nye udklædning, gør du ikke det? Hvis ikke du allerede har gjort det på de par sekunder, du har haft tid til at se videoen indtil videre, så sørg selvfølgelig for lige at hoppe ned og like. Husk også at subscribe til kanalen, det hjælper sindssygt meget, og det er ganske gratis, hvis ikke du går glip af meget mere lækker content. Og husk også at hoppe ned og kommentere en gang, hvis der er noget andet, du gerne vil se herinde. Jeg håber, du bare synes, det er nice. Det hjælper også på algoritmen, og igen er en stor, stor hjælp. Ses i stadion. Så vi har fået en menneskelig, hvad hedder det, klassekos her. Så vi ikke bliver alt for våde i regnvejret. Men de lokale siger, at det stopper med at regne lige omkring kampstartstid. Så vi tager som oplevelse. Og så en flot pose her. Så skal vi herover til sådan noget fanzone. Det bliver sgu meget grineren at se, hvad den er for noget. Er du sindssyg, man? $150? Nej, det er så fedt for den store. Så er vi blevet dressed for the occasion. To turistnarter, der har fået tøj på. Jeg har fået nummer 20 på. Jeg aner ikke, hvem det er, men der står Hall på nakken af den. Så ham er jeg fan af i dag. Jeg håber, nogen kan gøre mig klogere. Jeg bliver sikkert klogere lige om lidt, i forhold til, hvad fanden Hall han er. Jeg håber, han skal spille. Nu skal vi bare have tid til at gå. Vi skal nok have noget mad, inden vi skal ind og se the match. Nej, jeg ved ikke, om I kan høre en skid. Der er pause nu. New York Jets, de får en 6-0 på to straffespark. Og ja, vi nyder lige, at vi ikke skal sidde i regn bare lige, jeg ved ikke hvor lang tid, men indtil pausen er færdig. Så vi finder lidt at æde, så er det ud igen. Jeg prøver at filme så meget som muligt, men det er lidt svært i omgivelserne, fordi det er pisse hernede. Vi får det bedste ud af det. En sølvpik. En sølvpik? Det er rigtig klamt og rigtig froder på samme tid. Smager det godt? Du skal ikke være tættere på, jo. Det er ikke lækkert. Det er okay. Jeg kan høre, men status er, at der er 1 minut og 42 sekunder tilbage.
Jets har lige mistet bolden. Det vil sige, at de er i forsvar nu, og dermed er Denver, de er i angreb, og de er foran 10-9. Så folk begynder at udvandre nu på stadion, fordi at ja, umiddelbart så har Jets tabt. Hvis det er lige det sidste, lige til hvad slutresultatet det bliver. Så simpelthen langt om længe stoppet med at regne nu. Det er dejligt, men også lidt sent dog. Lidt for sent, for vi er rimelig våde og trætte. Vi har været et sted hele dagen nu. Karina, hun gider i hvert fald ikke mere. Jeg gider sådan set ikke mere. Der er New York over i baggrunden. Det ser jo lækker baggrund lige at slutte af her på. Men Jets de tabte desværre, som vi kunne se. Det blev rimelig tæt til sidst. Spændende. Men det sidste straffespark, de skulle sparke ind, den røg ved siden af, og så, ja, så gik det desværre sådan, at de tabte 10-9. Så jeg ved sgu ikke, hvad vi holder med. Vi har i hvert fald fået en ny trøje. Så det var New York Jets mod Denver Broncos. En fed oplevelse for lov til at ja, overvære. Men også en lang dag nu i pisse regnvejr. Så nu bevæger vi os tilbage til vores Airbnb. Der går to her om 5 minutter. 5 minutter. Der burde vi være tilbage for 20 minutter. Så vi er beskyttet hjemme og sover, så jeg tror egentlig bare, at jeg vil runde videoen her i stille og roligt. Og sige tusind tak, fordi at du og I har givet det til med. Håber, I synes, det var sjovt. Vi har i hvert fald synes, det var et grineren og en super fed oplevelse, som sagt, at have lov til at se NFL. Hvis du synes, det er nice, så sørg selvfølgelig for, at du allerede har gjort det, og like videoen. Og du skal selvfølgelig også huske at subscribe, hvis ikke du har gjort det heller. Der kommer flere videoer her fra New York. Jeg går i gang med den næste allerede i morgen. Ja. Hvis ikke du har set de andre, der også er oppe på kanalen her for vores New York-tur, og alt andet lækker content, så hop lige ind forbi kanalen, ikke? Ellers, så smider jeg også en kommentar for algoritmen, og fordi det hjælper sindssygt meget, og hjælper, ja, blablabla, you know what I mean. Lang dag. Ses i morgen i næste video.